Hej allesammen, velkommen til den her video her. I dag er jeg til fødselsdag hos en af mine venner. Og jeg kommer nok til at tale virkelig lavt, fordi der er virkelig meget larm her. Vi spiller bowling. I kommer sådan lidt med ind i kampen. Men håber I giver like og abonnerer. Det kunne være rigtig dejligt. Så yes. Og min ven her. Du er med på YouTube. Og min ven her, han har... Jeg er først lige min ven her har også en YouTube kanal. Frederik KB1. Han må I gå ind og følge. Og så følge han af, som jeg også gerne må gå ind og følge. Hvem har fået 100 point? Godt. Skal jeg filme, når du skal holde? Nej, du holder lige det der. Hvad? Men filmer altså ikke til fødselsdag. Vi må stadigvæk, vi må da gerne lave en YouTube-video. Okay. Han skal til at skulle ud, ja. Det er meget vores, at vi tror ikke på dårlige bolde, altså. Nej, spørg. Jeg skal filme for dig. Ja, nu er det min tur, og det er... Hvad er det en af Frederiks? Det er det Frederiks. Nej, Frederiks. Frederiks, må også gerne gå ind og tjekke mig ud. Jeg hedder Felix Ivanhoe. Det kunne være rimelig fedt, hvis I gad at følge mig. Ja, de starter bare forfra. Jeg skal ud og... Nej, jeg vil ikke spille bander. Jo, det gør jeg. Jeg spiller med bander lige meget. Jeg spiller også. Jeg Jeg har lige streamet på engelsk. Du må selvfølgelig også gerne gå ud og tjekke min Twitch-kanal ud. Den hedder Tydelig Underskov Søja. Det gør mig virkelig glad. Jeg er lige startet, så det er derfor, jeg ikke har så mange følgere. Okay, hvis alle går ind og følger mig på Twitch, min YouTube-kanal her, så vil jeg blive rigtig glad. Okay? Goddag. Bowling for life. Ja. Frederik, skal jeg filme for dig? Frederik, vil du filme for mig? Den er zoomet helt 100% ind, så du skal bare... Jeg kan Det er en film fra mig også.
spiller vi uden bander. Hvorfor? Fordi så spiller vi den rigtige. Sjovt. Du spiller stadig den rigtige forhold. Det ved du godt. Du kan ikke få 300 penge for to skud. Og vi ses. Felix, du har 69 point. 69? 69. Okay, hvad var 69 point også? Nej, Felix. Det var den første, der fik 69. Han kan ikke få dårligt skud, den lille gnom. Og så misser du den, Thor. Han skyder bolden, og han misser. Han ramte to kegler. Først 100 point. Det var jeg, Thor. Jamen, det fik jeg. Det ved jeg godt. Nej, det er Frederik, der, det er Thor, der har 100 point. Jeg var så ikke på det første her. 115. Hvad kan det sidste? Felix, jeg har en idé, okay? Du skal lade være med at ramme nogen som helst, bare for content. Hvorfor? Så er slutten 69 point. Ja, okay, jeg prøver. Frederik, tror du min tur? Nej, det er min tur. Nå, Frederik, jeg vil prøve. Jeg vil prøve her. Jeg kan ikke. Hvad
Fortnite, hvad er det? Cut it out, cut it out, cut it out. Jeg tror godt, Karin filmer, ikke? Cut it out, cut it out, cut, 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 cut. Cut, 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 cut. Det gør jeg også. Alle sammen, hvis I ser det her, alt det der lige fra var photoshoppet. Faktisk, vi kan alle sammen. Det hele var photoshoppet. Ja, ja, right. Ja, jeg har fået 7 point på mit første skud. Ja. Lis! Jeg har lige gået og tænkt mig altid. Ja, vil du finde mig for mig? Jeg vidste ikke engang, at jeg var så god uden bander. Jeg var simpelthen uden bander. Ja, jeg fik ikke nogen banan. Ja, jeg er professionel. Ja, ja. Det var rigtig godt lavet. Ja. Kan ramme det ikke. Ja.